Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg har lavet sådan en lille sjov taske. Jeg kalder det for en Bismarcks-klumps taske. Og den er faktisk utrolig enkel, lavet ud af et stykke stof, og hvor vi skærer hul til lynlåsen. Den helt simple måde kan lade sig gøre, fordi jeg arbejder i sådan noget nappa, altså kunstig skind, som ikke travler. Og derved så kan vi jo tillade os at arbejde med de her fuldstændig rå kanter. Men lad os se, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg har skåret et stykke, og det er faktisk smart at skære i de her materialer, så man får nogle helt fuldstændig lige snit. Det er det, der bliver pænt, når man skal sy det sammen. Det kan selvfølgelig også lade sig gøre at klippe, men så klippe med nogle, sådan et lidt træk i saksen, så man ligesom skærer igennem nappen her. Det måler 25 gange 45 cm. Og så har jeg klippet her et lille stykke til en strop, som også er 25 og så 3,5 cm i bredden. Så det første, vi skal gøre, er at mærke op til lynlåsen, hvor den skal sidde. Og den skal simpelthen sidde i midten her af stykket. Så nu skal jeg lige have styr på, hvor midten den er, så jeg folder det lige. Sådan her. Og så markerer jeg midten. Sådan her. Så nu har jeg placeringen for midten, og så lægger jeg lige lynlåsen på. Det er en 20 cm lynlås, jeg har valgt her. Og så skal jeg lige have markeret, hvor start og slut af lynlåsen er. Jeg kan lige se herinde imellem, der har jeg min midterprik her. Sådan der. Og så skal jeg have lavet en åbning, som er en centimeter i bredden. Og så her i lynlåsens længde. Og den har jeg altså styr på, fordi jeg brugte lynlåsen til at markere op, hvor den skulle være. Sådan her. Så nu har jeg et rektangel her, der passer til lynlåsens åbning. Og der skærer jeg lige på lange siderne her med rulleskæren. Og når man bruger rulleskæren, så er det jo vigtigt at have en skæreplade nedenunder. Og for lige at komme helt ud i hjørnerne her, så bruger jeg lige en lille saks til at klippe på tværs. Sådan her. Så nu har vi en fin brevsprække her, som lynlåsen skal sættes ind under. Så skal vi have lynlåsen sydt på, men for lige at styre lynlåsen, så kan det godt være en hjælp lige at sætte sådan noget Wonder Tape på. Wonder Tape er dobbeltklæbende og noget, der forsvinder enten i vask eller over tid. Jeg sætter det på lige her ved siden af åbningen af lynlåsen på lange siderne. I hver side. Sådan her. Så sidder tapen i hver side.
Sådan. Så kan jeg trykke lynlåsen på. Og jeg placerer den altid efter bunden af lynlåsen. Den skal ligesom være længst nede, så hvis ens åbning er en anelse for stor, så er det heroppe, hvor lynlåsen slutter i toppen af lynlåsen. Sætter den bare lige fast hernede i bunden. Og så er det rart, at jeg kan følge med heromme fra retsiden. Ups. Så man kan se, at man har lige meget lynlåsbånd på hver side. Og vi skal lige huske at have skyderen med ind. Sådan der. Og det er netop i sådan et materiale her, hvor det er svært at sætte knappenål i. Det er en god idé at bruge de her tape-løsninger. Nu kan vi se, nu hænger lynlåsen fast. Så lige med en let klæb, det er ikke sådan, jeg ikke kan rykke af og justere. Men så har jeg altså lige styr på lynlåsen. Og så skal vi over sy den på. Så har jeg sat mig her ved symaskinen. Jeg har sat en super universal 80'er nål. Det er sådan en helt sort nål, som glider godt ned igennem det her nappe. Så har jeg en god polyestertråd. Almindelig gyttermand polyestersytråd. Jeg har sat stinglængden på 3. Og jeg har sat en glidesål på, altså en, der glider godt her hen over skinnet. Her har jeg flyttet nålen helt over i venstre side, så jeg kan køre med en smal stikning, og jeg starter herinde i midten af turen rundt om lynlåsen. Og så kører vi simpelthen hele vejen rundt i en fin, smal stikning. Kører lige så tæt op til skyderen, jeg kan komme her. Og så åbner vi lige op, så vi kan komme godt forbi. Stopper med nålen nede og syr på tværs. Sådan der, og vender rundt, så vi får nogle fine vinkelrette hjørner. Så kan jeg få skyderen op igen, stopper med nålen nede. Det at stoppe med nålen nede gør, at jeg ikke ændrer i mit stings udseende, altså jeg får den samme stinglængde hele tiden. Nogle gange synes man, at en symaskine lyder mærkeligt, men man skal huske, at lyden ofte kommer fra det materiale, man syr i. At det giver lidt forskellig musik i maskinen. Stille og roligt her henover. Stop med nålen nede. Bum. Sådan. Og så har jeg min starttråd her, og der går jeg lige hen og overlapper med et par sten, inden jeg hæfter. Sådan her, så sidder lynlåsen flot syet i, og sammenføjningen, hvor vi har startet og sluttet, er her i midten, så vi har ikke nogen træls sammenføjninger i hjørnerne. Og heromme på bagsiden kan vi se, ligger lynlåsen fint. Så skal vi have syet tasken sammen på langsiderne, og det er altså her ved de 45 cm, vi folder her hen over lynlåsen. Og så skal vi sy begge sider her. Og igen, fordi det her materiale ikke er så godt til knappenåle, så sætter jeg lige et par clips. Og jeg starter fra den åbne kant og syr ned imod lynlåsen, så den skal passe herop. Og vi kører med et meget smalt
sømmerum helt ude i kanten, altså bare lige 1,5 millimeter inden. Flytter lige min nål ind i midten igen. Og her vil jeg gerne have et godt lille hæft. Og det ligger kant til kant stoffet. Og det skal virkelig være en meget smal søm, fordi sømmerummet må ligesom ikke kunne sprække op. Så får vi bagsiden at se, hvis vi syr for bredt. Lukker lige min lynlås op, sådan der, så bliver den lidt mere smidig heroppe. Og så igen et godt hæft her. Så gør jeg det samme i den anden side. Så er begge sider syet, altså på hver side af lynlåsen. Og nu skal vi have syet bunden af tasken. Og der tager jeg lige fat her i midten, og så trækker jeg ud til hver side, og så samler sømmene her oven på hinanden. Så sømmerum på sømmerum her i midten. Og så skal vi sy tværs her henover. Og det bliver simpelthen bunden af tasken. Og på helt samme måde med det smalle sømmerum, hvor nappen ligger her kant til kant. Og sømmene her vipper jeg sådan lige en til hver side. De er så smalle, de kan ikke flækkes, og man vil heller ikke have den hvide bagside synlig, så de ryger lige en til hver side. Sådan. Så er tasken faktisk syet sammen, og nu skal vi have lavet en lille strop. Så skal vi lave en fin lille strop, og det er den, der er skåret 3,5 cm i bredden og 25 cm i længden. Og så folder jeg den tre gange. Jeg folder den 1 cm ind, og så folder jeg den over, så den lige dækker den sidste kant her. Og her syr jeg en stikning, så jeg får styr på alle lag her. Så kommer jeg ned i enden, og jeg vender lige rundt her og skal køre en tur ned i den anden ende. Hvis man synes, det er lidt svært at køre og samle sådan en strop her med de lag og være sikker på at ramme herom, så vil man også kunne bruge en zigzag. Det vil være en fin løsning til at være sikker på at få fat i alle lag. Sådan her. Så har vi en fin strop. Af med tjavserne. Bum. Og så på med karbinhagen her. Jeg simpelthen lige lægger den ind. Jeg har jo en vrangside, selvom det ikke er nem at se, så har jeg her ombukket. Så retten ligger ligesom opad her. Så lægger jeg dem lige over hinanden. Der er ingen grund til at lave almindelig sømmerum. Jeg lægger dem simpelthen lige over hinanden. Det er jo et materiale, der ikke travler. Så jeg lige får det lukket. Og for at komme godt hen over alle lagene, så bruger jeg lige min vippe-dippe, denne her lille afstandsholder, som hjælper mig til at komme godt i gang her.
og så tager vi lige en tur baglæns igen. Så hænger stroppen sammen her rundt, og så trækker jeg lige min samling ned til lige over karabinhagen. Og så skal jeg have syet igennem alle lag her, så jeg ligesom har styr på karabinhagen. Trækker den lige lidt, så jeg kan få lov at komme til her. Sådan der. Så er karabinhagen på sin plads, at den brænder ikke rundt på stroppen. Vi har alle de her tjavser af. Sådan her. Den sidder fint hernede i bunden, og vi har fået lavet også en fin strop, som lige skal hægtes ind her i lynlåsen. Sådan her. Og så kan man have tasken på hånden. Eventuelt sit garnnøgle heri, hvis man går og strikker. Man kan have sin telefon. Man kan simpelthen have mange fine ting i den lille Bismarck-taske. Der er også muligheder for at bruge færdige stropper. Der er færdiglavede stropper som det her med et læderudseende. De er også fine at sætte i. Skulle du nu ikke kunne finde en lynlås med sådan en fin ring i, så er det også muligt at sætte en lille strop med en D-ring i heroppe, så man kan hænge sin karabin herinde i. Så sjov lille projekt her lavet i nappa, kan også sagtens laves i andre materialer. Så skal man måske fore, og det kan være næste skridt. Men rigtig god fornøjelse.